er jeg så kommet i berøring med en ung mand, der her for et par dage siden forsøgte at tage sit eget liv. Men det er vel mere et psykiatrisk problem, end det er et kirkeligt. Er det ikke det? Han siger noget med, at det er Guds plan, at Gud taler til ham. Og jeg håber, at du måske kan trænge ind til ham. Kan du fortælle om hele dit projekt? Kun helt kort. Den indsatte må ikke røre ved dig. Du må heller ikke røre ved ham. Der er sådan en knap der, du kan trykke på, hvis du føler dig utryg. Han er tilknyttet dit eksperiment. Det lyder lidt forkert, når du siger eksperiment. Hvad vil du gerne have, jeg kalder det så? Projektet. Målet med mit forskningsprojekt, det er at kortlægge følelsesmæssige og sociale kompetencer. Jeg har under et døgn tilbage på Katrine Bæk, det hele det skal afvikles. Det er mennesker med meget voldelig adfærd. Det kommer sgu aldrig ud af herfra. At jeg måske har fået startet et eller andet, jeg ikke kan styre. For mit vedkommende havde jeg ingen idé om, at en ung mand kunne få stor indflydelse på mit liv. Og så sagde jeg, nu tør jeg godt. Så forstod jeg sgu det hele. Som i Lossens team. Hvad er det? Giv mig en chance for at forstå det. Op så lidt, hva'? I er nødt til at tro på muligheden for udvikling. Det kan godt være, at I er skide ligeglade med det her, men det er jeg ikke. Jeg vil bare gerne hjælpe ham. Jeg vil ikke bare gerne hjælpe ham. Det er Lossens team. Den sidste time. Det er der, alt kan ske.